Baby, I'm too hot. Jeg hedder Monika, og jeg er 22 år gammel. Jeg hedder Nana, og jeg er 20 år gammel. Jeg hedder Hans, og jeg er 25 år. Hvad er dine krav til din kommende kæreste? Han skal gerne være flot, og så skal han have en rigtig god personlighed, og så skal han gerne kunne få mig til at grine. Min kommende kæreste skal helst være mørkhåret med mørke øjne. Han skal have store læber. Han skal helst være muskuløs, og han skal være højere end mig. Han skal have små fødder, der er omkring størrelse 40. Ja, det er min Hun skal have mindst hun skal have 1 mm lang øjenbryn. Så skal hun have en sådan mellem næse, sådan en stor næse, ja. Så skal hun bruge 38 i størrelse i sko. Så skal hun have langbrunt hår. Yeah. Hvordan vil du beskrive dig selv? Jeg er meget stille og rolig, og så er jeg nok en genert pige. Og så kan jeg godt lide at spille klassisk musik. Jeg er rigtig indemenneske. Jeg kan ikke så godt lide at være ude for og være aktiv. Jeg går meget op i skønhed, og jeg er rigtig smuk. Jeg skal bare have det hele, og jeg skal bare have alt. Er du klar til at have kamera med på dine dates? Ja, ellers havde jeg ikke siddet her i dag. Ja, jeg kan godt lide at blive filmet. Ja, helt sikkert. Ja. Yes! Ja! Sådan. Jeg hedder Daniel, og jeg er 23 år. Kommer fra Odense. Jeg hedder Yvonne, og jeg er 18 år gammel. Jeg hedder Violetta og er 18 år gammel. Du bliver udstillet for en masse ting. Hvordan vil du have det med det? Jamen, det tror jeg egentlig, jeg har det fint nok med. Det har jeg det ikke særlig godt med, for jeg kan ikke så godt lide at blive udstillet. Jeg synes, det er krænkende for mig selv og for min familie. Altså, jeg tror godt, jeg klarer presset, så jeg tager det bare, som det kommer. Har du tænkt dig at spille med hjertet eller taktik? Ja, men jeg tænker lidt på at spille 100p med taktik. Jeg tror, jeg vil spille med hjertet, for jeg kan ikke nænde at spille taktisk og smide andre mennesker ud, som jeg holder af. Jeg vil spille 100% taktisk, og hvis jeg skal smide min nærmeste ud, så det er... Hvad er dit mål på hotellet? Jamen, jeg tænker lidt, det er fuldstændig 100% at vinde. Mit mål på hotellet, det er, at jeg skal komme ind og få nogle rigtig gode venner. Måske en fløjt. Og vinde. Hvorfor skal du tjekke ind på hotellet? Jamen, det er jo fordi, jeg har charme, selvtid. Det skal jeg, fordi jeg er et rigtig åbent menneske. Det er mig, der kommer til at skabe alt dramaet, og jeg er en total festdag. Oh yes, mand, jeg er med i programmet, mand. Jeg hedder Malene, og jeg er 18 år. Jeg hedder Michelle, og jeg er 17 år gammel. Er du 1,72 cm høj? Ja. Ja. Er du klar til at springe ud i modelbranchen? Jeg er mega klar. Ja, jeg brænder virkelig for det her. Hvorfor vil du gerne det her? På grund af pengene. Fordi det altid har været min store drøm, og jeg drømmer om at vinde penge. Er du klar til at sætte alt på modelbranchen og droppe skolen? Jeg vil gerne gøre begge dele. Jeg vil lige til at droppe alt. Nu skal vi lige se jeres catwalk. Snupper virkelig meget. Nu skal jeg lige bede om 3 portrætter. Vi tager først en forfra. Og nu tager vi en på siden. Og så tager vi et portræt af hele kroppen. You shout hello, but I can't hear a word you say. I'm
Det bliver et stort ja for mig. Og et ja fra mig. Og selvfølgelig også fra mig. Ej, tak skal I have! Det der med det dårligste, jeg nogensinde har hørt i hele mit liv. Så det er selvfølgelig et nej. Må jeg ikke spille den om, så? Nej. Glem det. Et nej herfra. Og nej herfra. Jeg hedder Sara Kjellsen, og jeg er 19 år gammel. Jeg hedder Lærke, og jeg er 16 år gammel. Hvor mange børn har du? Jeg har 3 derhjemme, og jeg venter mit 4. Jeg venter mig mit første Ja. pige. Er du klar til at få et barn mere? Ja, jeg er klar til at få mit 4. barn. Det ved jeg ikke, altså... Nej, det ved jeg ikke helt. Jeg tror lige, den der tanke, man skal vente. Hvordan har du det med, at dit barns barndom kan ses hele Danmarks befolkning? Jeg har det godt med det, fordi så kan de se, hvordan en rigtig mor skal opdrage sine børn. Altså, jeg tror, at det bliver godt, fordi jeg kan godt lide at være sådan i centrum og blive filmet og bare få taget billeder af det hele. Og det tror jeg også, min lille datter, hun nok skal blive glad. Hvorfor vil du gerne med i De Unge Mødre? Jeg er godt med i De Unge Mødre, fordi så kan nyforelskede se, hvor meget tid det kræver at have børn. Jamen, altså, jeg tror bare, det er bare for at blive berømt, jeg gerne vil. Altså bare, ja. Jeg tror, får man ikke også penge for det? Hvordan er dit forhold til børn? Jeg elsker børn. Jeg vil rigtig meget gerne have mega mange. Jeg er ikke så glad for børn. Altså, det er de der små snottede unger, som bare løber med snotten og næsen, og jeg kan bare ikke, nej, jeg tror bare ikke, jeg kan klare det. Ej, jeg bliver altså lige nødt til at tage den her.